Yes, Dolph Petersen. God dag, folkens. Vi starter med orkanen Johanna, som haver det fynske øhav, men alle er ligeglade. Og videre til noget virkelig breaking news. Vi går nordpå til det dejlige Aalborg, hvor der sker noget spændende i Aalborg Skågade. Der er rapportager om noget turisttumult, så vi sætter videre til Ulla Terkelsen. Ulla Terkelsen, Aalborg. Jeg står midt i tumulten i Aalborg Skågade for at finde ud af, hvad All of Us is about. Jeg vil nu prøve at bevæge mig igennem menneskemængden for at se nærmere. Men hvad laver du her i Aalborg Skågade? Men hvad er det for en sjov? Hvor kommer du fra? Ulla Terkelsen slutter nu fra Aalborg Skågade.